Goddag, nu har du været til de første Max Total stævner. Hvad har du fået ud af det? Jamen, jeg synes som klub, der har vi fået ud af, at spillerne de lærer at løbe for hinanden, og de lærer at se hinanden på en anden måde. Ved at de kun er fire, de skal koncentrere sig om, så spiller de meget bedre sammen og får løbet i nogle forskellige baner, og de er rigtig gode til hver især at få afsluttet på mål. Det vil de måske ikke ved en almindelig håndboldkamp. Der er nok nogen, der lige ikke får skudt, men her der får alle prøvet at skyde. Og der er bare en vilje uden lige, og de er sammenspillet på en bedre måde.